Vi skal lave gærsmagning. Fordi Torsten, han sværger til økologisk gær. Så I vil simpelthen lave et brød med 3 forskellige slags gær? 3 slags brød. 3 slags brød, hvor den eneste forskel, det er hvilket gær det er? Ja. Og så ser vi, om vi kan smage forskel. Ja. Sådan skal det være. Ja, så det var de 3 forskellige omgang gær. Ja. Så nu hæver dejen. Dejenød, ja. Det var kulturelt, ikke? Den store bagedyst med projekt gær. Hvad er det der? Ja. Er det sådan, det ser ud? Prøv smag på gær. Skal du se det herinde? Det er mikroskopisk kaffe, eller hvad? Nej, det er gær, der ikke er tør, altså vådt. Det er så rød gær. Altså gær, der er tør. Ja. Okay, så tør gær. Ja. Det er skolekridt, det der. Nå, jeg tænkte mere, at det var narkoline, altså. Ej, det er skolekridt. Kan du ikke se det? Nogle af dem har en lidt forkert farve, men ud af det, så ligner det altså rigtig meget. Det her, det er tørgær, når vi er zoomet helt ind med vores mikroskop. Hvad så, har I styr på, hvad for et brød, der er lavet? Ja. Ja, det er godt. Tror jeg. Tror du? Det ser helt godt ud, det her. Jeg kunne få det i 4K. Så ville jeg have som lavbrød. Det kan folk sige, hvad fanden er det? Det er gær. Tallerkener. Altså almindelig. Nej, så kan man se, hvad det er. Så det er sådan en blindtest. Så er det klar. Så er tanken, at man tager en A, B og C. Okay. Og hvad tror du? Se, det er hvad? Det er et økoen, eller? Det er den, jeg vil gerne have. Nå. Ja. Men du skal jo gætte på, om du tror, det er... derude. Om du tror, det er øko, eller... Det ved jeg ikke noget. Nis, ved du hvad? Jeg tror, at se, hvor almindelig. Det smagte i hvert fald ikke, men jeg ved ikke. Jamen, det virker alligevel til, at der er lidt konsensus her. Facit. T som tør. A som almindelig. Ø som øko. Og så kan man sætte den, man synes er bedst. Ja. Og så kan man... Der er delte meninger. Flest stemmer for bedste brød, bedste gær. Det er øko. Sådan. Og den, der har fået færre stemmer, det er seeren. Ja. Det er den almindelige gær. Jeg synes, den i midten var dårligst. Det var kedeligst. Ja. Den var sådan lidt klædt. Men det kan være, at der ikke er lige så meget spark i den. Ja, jeg starter med at påstå, at det økologiske er det bedste mand. Det er faktisk ham, der har gættet forkert der. Lars, jeg bliver lidt nysgerrig. Altså, det er jo ikke fordi, der er så mange sprøjtemidler, kan der da heller ikke være i almindelig gær. Er der overhovedet nogen forskel, udover det økologisk og ikke økologisk? Økologisk gær er lavet på roemelasse. Ja. På økologiske roer. Ja. De andre ved det ikke. Okay. Så muligvis er der altså en forskel i fremstillingsmetoden. Ja. Ja. Hvis I ved noget mere om det, eller har en holdning til det, eller hvad I tror, så skriv mere ned i kommentarerne. Altså, fabrikken skriver på deres hjemmeside, at de bruger melasse til begge slags, og den ene slags er økologisk. Men så til den ikke økologiske, der bruger de også fosforsyre og ammoniak. De skriver så godt nok, der er ikke noget tilbage af det i produktet. Okay, siger de. Men de bruger i hvert fald nogle lidt skrappere kemikalier til den konventionelle. Det har nok en eller anden indvirkning på det endelige resultat. Okay, så fremstillingsmetoden er i hvert fald forskellig fra de to, ja. Udover at den ene ikke har sprøjtemidler, eller hvad der nu er forskel på den økologiske og ikke økologiske. Ja. Okay. Torsten, nogle reaktioner på, at du fik ret, men også ikke ret? At man kunne smage forskel, men at du faktisk ikke helt gættede det rigtigt selv? Nu er det altid svært i sådan en blindsmagning. Ja, det er rigtigt. Ja. Og så fordi jeg synes hurtigt, når man først har gummet sådan et stykke brød, så fordi man har lyst til mere egentlig. Man burde måske smage flere gange, men ja, der skal også være noget smør på noget. Ja.